Jeg skal snakke lidt om noget, jeg kalder det kreative karma-hjul. Det kommer jeg tilbage til senere. Det er mig. Jeg er gammel spiludvikler. Jeg arbejder i dag som kreativ direktør i Constellation, så jeg har sådan en fod i hver lejr, hvis man kan sige det. Og jeg tror også, det er sådan meget DNA'et for Constellation, det er, at vi har sådan dyb teknisk indsigt, og så er vi også kreative og kreativt teknisk. Det her, det er det store kreative karma-hjul. Det, der ligger til grund for vores firma-filosofi. Vi vil skide gerne være kreative. Og vi har kreativiteten her øverst, og man skal ligesom forestille sig, at det skal spænde rundt. Og ud af vores kreativitet, der vil vi skide gerne have noget guld. Og det kan både være awards, eller det kan være penge. Fordi når vi får det, så kan vi få noget frihed til igen at være pisse-kreative, og så få endnu mere guld, og mere frihed, mere kreativitet, og så skal det bare begynde at spænde derude af helt sindssygt. Det er et af de citater, som jeg prøver selv at leve efter. Vi har også taget det ind i bureauet. Jeg tror også på, at det her det er et citat, som gælder for bureauer. Der er ret mange, der stopper med at lege. Jeg tror, det er noget af det vigtigste overhovedet i forhold til at være kreativ, i forhold til at skabe et miljø og en kultur, hvor man kan være kreativ og lege med ting og hinanden. Vi har faktisk også vores payoff. Det er Wanna Play, og det kommer ud af det her. Og det er ligesom der alt det starter. Det er invitationen til leg. Det er sådan det første, inden alt det sjove sker. Ja. Og det er som mine legekammerater. Det var for vores Mad Men temadag. Dengang det var fedt. Og så synes vi, det var sjovt at tage til møde hos Tuborg bagefter. Det synes de ikke var sjovt. Vi havde det samme tøj på. Det var åbenbart lidt for kreativt. Her er vi så i nogle mere formelle rammer. Hvis man kigger op til højre, der kan man se, at der sidder en vis herre, der hedder Lars Bastholm. Vi gik på et tidspunkt for at være sådan en børnevirksomhed til voksenvirksomhed, og skulle have bestyrelse osv. Så skulle vi have etableret en bestyrelse, og mit anke det var, at det kunne hurtigt gå hen og blive sådan, at tallene de vandt. Vi fik så heldigvis en rigtig dygtig bestyrelsesformand ind, som forstod at sætte kreativiteten i højsædet. Så Lars han er med på sidelinjen som vores i vores advisory board, og vi holder en masse møder med ham. Og en af de ting, som han virkelig har fået banket ind i os, det er, at det er bare godt arbejde. Altså, der er sgu ikke så meget andet, der tæller. Man skal lave godt arbejde. Vi har nu prøvet at, det har vi så over længere tid, fokuseret på at lave godt arbejde. Men det, der er begyndt at ske, det er, at kunderne de faktisk selv ringer nu. Vi skal ikke bruge en masse ressourcer på at skaffe nye kunder. Og det gør, at man kan få den der frihed, som gør, at man kan være endnu mere kreativ. Så det er utrolig vigtigt, at man virkelig lægger sin investering i godt arbejde. For det er en investering at lave godt arbejde. Det kan være svært at tro på, når tallene de lige bliver banket ned i hovedet på en, men det er sgu det gode arbejde i sidste ende, som virkelig gør forskel. Og godt arbejde, det mener jeg ligger i virksomhedskulturen. Det er sindssygt vigtigt at skabe en kultur, hvor der er plads til diversitet. Specielt i dag, vi arbejder rimelig meget over det i det digitale, og der er nogle
personlighedstyper, som normalt ikke vil passe ind på de sådan mere homogene reklamebureauer. Og derfor det er virkelig, virkelig vigtigt, at man giver rum til dem. For eksempel har vi har ikke noget storrumskontor. Det tror jeg ikke en skid på. Det ser pisse godt ud på billederne, men i virkeligheden så tror jeg ikke, det virker. Vi har nogle udviklere, som har enormt brug for at kunne koncentrere sig. Nogle gange, hvis de bliver forstyrret af det mindste, så kan der nærmest gå 1,5 time, før de er tilbage i deres code send mode. Og omvendt så har vi nogle kreative inde i sådan en gummicelle, som helst ikke skal ud blandt andre mennesker. Men det, der jeg synes, der er spændende ved de her kulturer, når vi er så forskellige, det er, at vi er mega meget nørder på hver vores måde. Det er sådan lidt som politik ud på sådan 2 skalaer, men på en eller anden måde, så kan man bende universet, og alle sammen blive enige om det her. Så har man alligevel noget at snakke om. Det er sgu meget fedt. Jeg tror, det er sindssygt, eller det tror jeg ikke, det ved jeg, at det er sindssygt vigtigt at få snakket om, hvor fanden er det, vi som virksomhed og kultur, og hvor er det, vi er på vej hen, så alle ligesom har den samme retning i forhold til, hvad det er, vi vil. Det her, det er et billede, som vi har fået af en kommende medarbejder, som allerede inden han er begyndt, godt kender retningen, kan man sige. Et eller andet sted hen mod Sverige. Det er vores vision. Vi vil gerne være med til at påvirke fremtidens marketing. Man kan sige, vi har i lang tid gået og spillet over, hvad fanden skal vi være for en type bureau, fordi alt det ændrer sig lynhurtigt. Vi havde inden at alt det her real-time marketing kom op, så tænkte vi egentlig, at vi ville være sådan et real-time marketing bureau, fordi man ligesom, vi skulle være der, hvor det foregik. Vi skulle lade os definere af internettet, og hvad der ligesom var behov for. Ja, nu har vi sådan, vi skulle bare gerne ligge der, hvor det spændende nye sker, og være med til at lave nogle ting, som forhåbentlig kan påvirke det, og gøre det interessant at arbejde med marketing. Og hvordan gør man det? Så tager man en sjov opfinderhat på, og så finder man på nogle nye ting. Og hvordan gør man det? Vi har skabt et forum, som hedder Labs. Det gjorde vi for nogle år siden. Og det var egentlig, det kommer så af, at vi egentlig er en masse, som virkelig har en stor passion for det, vi laver. Jeg tror ikke, der er nogen kreative, som ikke har en anden drøm om at lave et eller andet sindssygt fedt. Og der er heller ikke nogen teknikere eller nogen frontend-udviklere. Altså jeg tror, alle har en dyb lyst til at lave noget fedt. Og det skulle bare ikke altid, man kommer til det. Så det var ligesom, det startede ud som vores sådan kreative ventil, hvor vi kunne få lov til at sidde og eksperimentere med noget. Hvis der kom en ny teknologi, så prøvede vi at proppe det på en kunde, og det havde de ikke lyst til, så gjorde vi det selv. Og så synes vi, det var, det var skide sjovt. Så vi har holdt meget fast i det her labs, fordi vi synes, det er mega sjovt, og det er innovativt, og netop dermed, vi kan udleve vores drømme. Der er ikke nødvendigvis en kunde, når vi sidder, eller det er der ikke. Vi har ikke nogen kunde, som vi retter det her projekt mod. Vi retter det bare mod noget, vi synes, der er fedt. Og så gør det også, at vi faktisk kan holde på vores folk, fordi de netop får levet deres drømme ud. Man har den her ventil. Og så holder det os skarpe. Altså man prøver hele tiden, man sidder ikke bare det banner og sådan noget, men man får udviklet sin kreativitet i forhold til at lave nogle spændende løsninger. Så tit, når der så kommer et rigtigt projekt, så bliver det sådan noget mash-up helvede
alle mulige sjove ting fra idéskuffen. Men så sker det så nogle gange, at når man så har lavet nogle af de her ting her, så skal man rent faktisk gå ud og give det til en kunde bagefter og sige, det her, det bliver røvfedt for jer. Og så siger de, ja, fedt. Nogle gange. Det her det er sådan et eksempel på, for lige at sige, hvad Labs egentlig kan være. Det er min gode ven Peter. Vi sad en aften i Labs, og så ville vi prøve at lave noget fake 3D med noget processing, hvor vi tog webcamet og målte på lysstyrken, og så omsatte vi det til dybden med de her prikker her. Og så sad vi og drak en øl, og så kan man ikke lige se det helt hernede, men så kom vi til at vende skærmen. Det var sådan en laptop, der havde webcam, og så med en ekstern skærm. Så kom man faktisk til at vende den der skærm, sådan så kameraet pegede ind i den anden skærm. Så begyndte det lige pludselig at feede helt vildt sindssygt. Og så kom der de her meget, meget smukke billeder ud af det. Og det er totalt uheld. Altså, det er jo også tit der, altså de fleste gode opfindelser, de kommer ved uheld. Eller også sådan nogle som Dogne-Robert, fordi man bare pisse doven, og så skal man lave et eller andet, der er smart med noget sølvpapir eller andet. Vi arbejder sådan rimelig meget med white label løsninger. Og man kan sige, det der er det fede ved at arbejde med white label løsninger, det er, at du behøver sikkert tænke på brains. Det er sgu ikke altid godt at tænke på brains. Nogle gange så er det sgu meget fedt, at man bare siger, hvad fanden er fedt? Altså, hvad gider folk at involvere sig med? Hvad er et fedt spil? Hvad er et fedt gameplay? Hvad er sjovt? Hvad er underholdende? Og så, når man ligesom har det på plads, så har man sgu kernen på plads, og så kan man så proppe noget sminke på grisen, eller hvad man kalder det bagefter, og nogle brand propositions og alt muligt sjovt kan komme ovenpå bagefter. Men det, der faktisk også er det sjove ved det, er, at når man har de her løsninger, så må man faktisk sælge dem til flere efterfølgende. Så lige pludselig kommer bureauerne ud over det her med kun at være konsulentdrevet, eller ikke konsulent, men at det kun er timerne, man tjener penge på, men man rent faktisk også kan tjene penge på produkter. Der er flere andre produktionsselskaber, som for eksempel har lavet nogle apps, som de lægger og tjener en masse penge på ved siden af. Så det er sådan, den lidt interessant måde, at man på en eller anden måde kan gøre sig uafhængig af kunden. Jeg siger ikke, at på nogen måde vi skal væk fra kunderne. Det er på ingen måde, det må man ikke citere mig for. Men jeg tror bare, det er vigtigt, at man ligesom man har noget selv også, og så kan man på den måde gøre sig lidt lækker over for kunderne, og så begynder kunderne på et eller andet tidspunkt at ringe til en. Og det er en fed situation at stå i. Nu vil jeg vise det her. Det er et eksempel fra Labs, hvor vi stillede os selv den her udfordring. Hvordan får vi fodboldfans fra forskellige nationer til at spille mod hinanden, uden at skulle rejse? Så kom vi op med en løsning, som var, og hvis I har et bedre navn til det, så må I godt komme med det, men det var a real-time cross-border penalty kick competition. Og det egentlig handler om, det er, at der står nogen i for eksempel i London og skyder på mål, og så registrerer vi, hvor den rammer hen i målet, og så har vi en fodboldkanon i den anden ende, som et par sekunder efter fyrer en bold afsted i Rom, for eksempel. Og det var sådan en løsning til, det er sgu meget fedt. Så prøvede vi at kontakte nogle kunder, og så fik vi rent faktisk fat i Adidas og kom ned til Tyskland og snakkede med deres global et eller andet for for alt deres fodbold. Og så tænkte vi, fuck mand, nu bliver det vildt, nu skal vi levere. Så vi tænkte, okay, den her løsning, det er sådan noget, man lige hurtigt kan sige, bum bum bum, det vil være skide smart,
men virker det, og kan man gøre det? Så vi tænkte, vi laver også en prototype. Så den vil jeg lige vise jer her. Nu er vi begyndt at tage det seriøst. Vi som branche her sidst præsenterede Søren den her 70-20-10-model, som der er rigtig mange, der går ud og prædiker til deres kunder, at de synes, de skal investere de her 10% i at lave noget sindssygt fedt og spændende. Så det tænker vi, det gør vi også selv. Så vi havde noget strategi her for ikke så lang tid siden, og så havde vi nogle punkter. Vi ville gerne tjene så mange penge, så meget i overskud, så mange cases med award-potentiale, og så sagde vi mindst én opfindelse. Det er sådan lidt vildt at gå ud og sige, nu laver vi sgu en opfindelse. Men man skal opsøge heldet, og man skal i hvert fald eksperimentere og skabe mulighederne for at gøre det. Så vi har valgt at bruge 10% af al vores tid på labs. Og det, hvis vi ligesom tænker tilbage til det her kreative karma-hjul, så er det det er vores frihed, som vi har nede i hjørnet, som er det her labs, som gør, at vi kan lave sådan nogle ting her, som jeg tror, tit og ofte, så hvis man går ud til kunderne, så vil de sige, det er sgu lige i overkanten. Men hvis man har produkterne på hylden, så kigger kunderne tit, og så siger de, jeg vil gerne have sådan en der. Det synes jeg tit, man oplever. Så ja, så for lige at lave sådan en opsamling på de ting, jeg har sagt, så synes jeg, skabe en professionel legeplads. Det er vigtigt. Der skal være plads til leg, men det skal være i nogle professionelle rammer. Skabe rum til diversitet. Det er sindssygt vigtigt, hvis man ligesom skal rumme den her nye kreativitet, som der er, hvor at det er mange forskellige kompetencer, der skal arbejde sammen. Så jeg tror ikke, at kreativitet er kreativitet. Jeg tror, at kreativitet det er sådan innovation og kreativitet blandet sammen. Hvis nu man siger, at innovation er kagen, så er kreativiteten glasuren, og så propper man ned i en blender, og så smager det skide godt. Det der hjul der, det skal bare holdes i gang med godt arbejde. Det er der ikke så meget at sige til. Skabe løsninger for forbrugere, dernæst brands.
siger ikke, at vi jo, altså vi skal jo selvfølgelig tænke sindssygt meget på dem, men hvis vi tager udgangspunkt i forbrugerne som det første, så tror jeg, at vi laver nogle løsninger, som virker. Og det er jo i sidste ende også det, som brandsene gerne vil have. De har bare alle de her trakter og siger og ligninger og alt muligt, det skal igennem, før at det ligesom passer. Men nogle gange så kan man bare arbejde baglæns, så har vi et eller andet, der virker, og så propper vi alt det der ovenpå bagefter. Og så husk boblerne. Det er vigtigt. Vi skal sgu drikke noget mere champagne, så vi bliver helt rundt til os, og det her det jul, det bare spænder. Tak skal I have.